tierlist. Så det her det er en is-smag tierlist, hvor vi har forskellige smage af is. Så vi starter med mint chocolate chip. Så jeg mint is elsker med mint. chokolade i. Jeg elsker mynte og chokolade. Ja. Jeg synes den A. Altså, det er bare en klassik. Den er bare... Mwah. Så har vi Dinosaur Crunch. Hvad fanden er Dinosaur Crunch? Vent, det søger vi op. Dinosaur. Dinosaur Crunch Ice Cream. What? Hvad er det der? Ej, fuck, hvor ser fra ud det der. Ingen idé om, hvad det er. Så altså, vi ved ikke, hvad det er, så jeg laver lige en ny. Lige nu. Så har vi chokoladeis. Jeg kan ikke lide chokolade til ting. Jeg synes chokoladeis smager fucking godt. Det er god, men man skal altid sådan drikke vand efter. Skal man sgu da ikke? Jo, fordi jeg er så bitter for den grund. Nå, okay, så er det vel en B. A. Okay, A. Vaniljeis. Kom an på hvilken slags. Hvis det er fransk vanilje, S. Hvis det er bare den vanilje, så er det A. Altså, der er så bare vanilje, og... Altså, vanilje, jeg synes, det er overrated, så det er bare en B. Sådan... Jeg elsker fransk vanilje. Rainbow Shepherd. Mystery. Så har vi Cookie Dough. Jeg synes seriøst, det er Cookie Dough, altså... Jeg synes, det er overrated. For real. Altså, jeg har aldrig prøvet det. Jeg er altid bange for at få salmonella. Altså, jeg synes en C for cookie. Så har vi jordbær. Jordbærstang. Nej, det er Jonas. Vi har Stine for Peter. Lige nu. Ja. Jordbær er ikke altså, jeg synes, jordbær er sådan ligesom chokolade. Bare sådan en af de der basic en. Ja. Jeg rykker lige alting ned. Så, altså, jeg vil sige, C det er sådan basic en. C basic. C basic. Nej, du skulle sætte det ind på sådan, kan du ikke, tre colores isen. Chokolade, vanilje, jordbær. Creams, cookies and cream er en af mine yndlings. A. S? Ja. Yes. Butter pecan, så det er sådan en nøddeis. Det er ordentligt fedtet. E. Du bestemmer, synes jeg. Dobbelt chokolade er dobbelt så godt som chokolade. Det kan jeg bare sige. Ja. Rocky Road er ligesom lidt chokolade, men sådan... Så... Det er blanding af chokolade og cookies and cream, basically. Ja. Så den er bare sådan ekstra god, eller hvad? Ja, det vil sige. Men cookies and cream er jo stadig god. Så har vi hvad fanden er Moose Tracks? Ja, det bliver spøjst. Så har vi Cashew. Pistache. Ja, pistache, den er... Så er lige hasselnød. Ja, jeg vil sige hasselnød. Bananis. Bananis, C. C for banan. Og kaffeis. Kaffeis smager røv. Det er helt enig i. Så er det bare det. Det er vores is-tierlist. Is. Skriv jeres yndlingsis i kommentarerne.